Det prøver vi igen. Jeg hader starte videoer. Hurra. Vi synger ikke i dag. Luk ingen ind, lad ingen se. Hold facaden, det du forpligtet til. Luk af hver dag, vi glået på. Nu skal de ikke få. Lad det ske, lad dem se. Jeg viser mig, som jeg er. Det iskolde fjeld er mit sande hjem. I dag der har vi endnu en fem ting video, som jeg glæder mig sindssygt meget til. Og i den her video skal vi snakke om fem dumme ting, som jeg gør. Vi har alle sammen de her små særheder, de her små mærkelige ting der, som vi nogle gange gør. Og nogle gange så tænker jeg virkelig, hvorfor gør jeg det? Hvorfor er jeg sådan? Hvem er jeg overhovedet? Jeg forstår det ikke. Men det er mig, og sådan er jeg. Så med at rime for at prøve at være sjov. Det er sådan en af de dumme ting, jeg gør. Hvorfor gør jeg det? Vi har altså de her små dumme ting, som vi gør i vores hverdag. Og i dag der vil jeg som sagt snakke om de fem mega latterlige ting, som jeg gør. Hvor jeg bare tænker, hvorfor? Ting nummer et. Jeg brækker min næg. Det var ikke ting nummer et. Ting nummer et er, når det er sådan, jeg børster tænder. Jeg har en elektrisk sandbørste, hvilket jeg er super glad for. No worries about that. Men det, der irriterer mig så meget, det er, at jeg stadig ikke har lært, at en elektrisk tandbørste, den børster ligesom tænderne af sig selv. Det er derfor, den er elektrisk. Så jeg behøver ikke at stå og gøre sådan her, eller gøre sådan her, men jeg gør det alligevel. Så jeg får sådan en total overemulsion af skum, og jeg ved ikke hvad i munden, så der løber ned ad kæften på mig. Og jeg ligner et monster, når jeg står og børster tænder, fordi det bare hele tiden ligger... Der ligger spyt og slime og tandpasta ud over hele kæben. Og det er ulækkert! Så jeg har ikke lært, at jeg bare skal gøre sådan her... Min interpretation af en tandbørste. Nej, i stedet for så står jeg sådan her. Det er ikke kønssygt. Vi snakker vulkanudbrud hver morgen og hver aften. Ting nummer to af dumme ting, som jeg gør, det er, at lige siden jeg flyttede hjemmefra, hvilket efterhånden er ved at være nogle år siden, ikke? Men jeg er kommet på den fantastiske idé. Og jeg indrømmer det faktisk gerne, for jeg synes faktisk, det er lidt af et lifehack, hvis jeg selv skal se det. Men jeg er kommet på den fantastiske idé, at i stedet for den at man har været i bad og så tørrer sig med et håndklæde, så kan man spare noget vask ved, at man tørrer sig med en hårtørrer. Så hver dag, når det er sådan, jeg har været i bad, i stedet for at bruge et håndklæde til ligesom at tørre mig og så videre, så bruger jeg bare min hårtørrer, hvor jeg står og... Totalt mærkelig lyd, jeg laver til en hårtørrer. Og da jeg ligesom kom på ideen, så synes jeg jo selv, det var lidt af et crazy godt lifehack. Men problemet er bare, at jeg er en af de personer, jeg kan godt lide at gå i bad sådan om aftenen, natten, klokken 2 om natten, 3 om natten, 4 om natten. Så jeg kan huske, min gamle lejlighed, der var der altså på et tidspunkt klokken 3 om natten, hvor det var sådan, de bankede på min dør. Og jeg hørte dem selvfølgelig ikke, fordi jeg stod i min egen lille verden med min hårtørrer. Men næste morgen, der vågnede jeg op til, at der var en sæd på døren, hvor der stod: Vil du venligst lade være med at bruge din hårtørrer om natten? Tak. Det er en af de dumme ting, jeg gør, men jeg kan sgu ikke lade være med det, for jeg synes, det er meget smart, og jeg sparer som sagt vask på det. Jeg har aldrig vasket så få håndklæder, og jeg elsker det. Men lad mig sige sådan her, det hænger bare sammen med, at jeg som person, mig, Camilla Frederikke, jeg hader vasketøj. Jeg har det fint med støvsuge, jeg kan også godt tørre lidt støv af, jeg kan sagtens tage opvasken, hvis det er det. Men vasketøj? Hell no! Så derfor kunne spare med de skide håndklæder. It means so much. Og jeg fortsætter med det, selvom det er dumt. Ting nummer 3! Det er nok den, som jeg er allermest pinligt berørt over de dumme ting, som jeg gør. Fordi jeg er verdens dårligste person til at svare. Svare på beskeder, e-mails, bla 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 bla. It's not good. Man skal ringe til mig. Man skal virkelig ringe til mig, fordi jeg tager telefonen nærmest hver eneste gang. Men hvis du skriver til mig, så er den der person, der læser beskeden, og så tænker jeg svaret i mit hoved. Men jeg skriver det ikke. Jeg tænker det. Jeg tænker, åh, jamen, det er fint nok, jeg kommer også først kl. 12. Men jeg skriver det ikke til personen. Peeps, lær af min fejl. Når det er sådan, I får en besked eller noget i den stil, så svar tilbage med det samme. Fordi man glemmer det. Hvis det er, at man ikke svarer med det samme, så glemmer man det. Fordi man bare udskyder det og udskyder det og udskyder det. Men det er bare så hårdt. Så der er virkelig et dårligt menneske, og jeg prøver altid at sige til folk, at det er ting, de ikke kan lide jer. Det er bare virkelig en dårlig vane, jeg har. Og jeg skal virkelig arbejde på det. Virkelig. Som i virkelig. Som i virkelig, virkelig. Som i virkelig, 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 virkelig. Jeg fortjener et dumt spark, gør jeg ikke? Det gør faktisk ondt! Kan man ikke gøre det igen? Ting nummer
dear! Nu er der nok nogen, der griner af mig, men jeg vil jo kalde mig selv for et ordensmenneske. Og så ser man min lejlighed, og så tænker man, det er du ikke. Jeg er sådan en person, jeg har organiseret rod. Jeg kan ikke finde ud af at rydde op, fordi når jeg har ryddet op en dag, så er der ryddet til det næste. Jeg kan ikke finde ud af at holde ryddet hele tiden, fordi så smider jeg lige en trøje derover. Når vi snakker om det. Da-dam. Og så smider jeg lige noget makeup, som jeg skal bruge den næste dag derover. Jeg kan ikke finde ud af at lægge ting på plads. Jeg tror, selv hvis jeg havde en større lejlighed, selv hvis jeg havde et helt hus at klare mig på, jeg stadig kan få lidt plads, fordi jeg fylder. Jeg er 1,56 cm høj, men jeg fylder som var jeg 2 meter. Alt mit tøj, alt mit makeup, alt mit shit. It's everywhere. Jeg kan ikke finde ud af at begrænse mig, og jeg kan ikke finde ud af at lægge tingene på plads, når jeg brugte dem. Så ligger jeg dem et convenient sted, hvor jeg tænker, at det kan lige ligge der til i morgen. I morgen bliver til i overmorgen, i overmorgen bliver til måneder senere, og det ligger der stadigvæk. Og ting nummer 5, det er, at jeg har et samlergen, der bare siger spar 2. Jeg kan ikke finde ud af at smide ting ud, men jeg er også blevet totalt mega effing nærig, siden jeg flyttede hjemmefra. Det er der virkelig sket nogle ting med mig, siden jeg flyttede hjemmefra. Virkelig, for eksempel når det er, at man er ude at handle, og at man skulle give 3 kroner for en bærepose. Jeg var fuldstændig glad, og bare sådan, ja, yeah, ja, yeah, whatever. Det er bare 3 kroner. Det er bare 3 kroner? What? Det er bare 3 kroner! Ikke kroner. Vi handler ikke med kroner her. Dårlig joke. Så jeg var egentlig ligeglad med at give 3 kroner for en bærepose, så jeg kunne bære mit indkøb med hjem. Men eftersom jeg flyttede hjemmefra, og lige pludselig bare skal betale for alting selv, selv toiletpapir, der er bare sådan, nej, jeg gider ikke bruge penge på en bærepose, der alligevel er skide dårlig for miljøet, der er super grim og sikkert går i stykker, når du er halvvejs hjemme. Hvorfor? Så nej, kære med her, hun er begyndt at samle på bæreposer. Hvis mine forældre, de kommer med eller andet i den bærepose, så er jeg bare sådan, må jeg få din pose? Det lyder virkelig nordisk. Men bæreposer til at handle ind, det er blevet et samlerobjekt for mig. Pinligt, men sandt. Men det var faktisk alt for den her video her. De her 5 dumme ting, som jeg gør, og jeg føler mig så effing dum, fordi hvorfor gør jeg det? Hvis der er nogle af de her ting her, som I selv gør, hvis det er sådan, I for eksempel at flytte hjemmefra, eller lige så åndssvagt som mig, efterlad en kommentar nede i kommentarfeltet. Jeg vil elske at vide, hvilke dumme ting I laver derude. Det var det for den her 5 ting video. Jeg håber virkelig, I kunne lide den. Og hvis I godt kunne, huske at give den et kæmpe thumbs up. Jeg er nogle gange brækker nok, det er mega nederen. Så giv et kæmpe thumbs up. Subscribe til kanalen, hvis I ikke allerede har. Og følg mig på sociale medier også. Det gør mig så glad. Well, på det. Men tak fordi I så med. Jeg elsker alle sammen mega monster højt. Haha, det, bæ.